Brother Chris. God efter ryggen, Chris. Tag ryggen. Tag ryggen. Vi vil med at gå efter ryggen, Chris. Jeg bliver med hold der. Hold fast der. Få dit hoved ud. Læg dig op på siden. Læg dig op på siden. Fang med ham med dit ben. Sådan, jeg holder albuen tæt til kroppen. Ja. Skal du passere, Chris? Tryk ham ned i måtten igen. Hallo med garden. Pas på armbaren. Et knæ op. Sæt et knæ op med mands ben, så han ikke kan lukke garden igen. Sådan der. Tryk ham i hovedet. Efter den matchen er det Fabian Prinsen. Hela Olsens, hela Olsens. Kobla upp. Mata Trom, Martin Bergman mot Kobla upp. Nu är det 88. Kronet. Björk Bullen, Fredrik Ekberg. Tag armene til dig, Chris. Pas på din arm. Pas på din arm. Tid. Christian Harrison, Tobias Neve, Javara Mata 3. Hey, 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 hey. Nu är det här, det är